Du skal holde godt fast i den jo. Ja. Det er det hele handler om. Axel, er lige først herovre? Ja, du får også en til. Hun får også med 3 hånd. Ja, jeg holder også fast i 2 hænder. Se, må ikke holde lidt fast i ballonen? Ja, jeg må... Lieve Sven, nu komt er een ballon aan. Ah, sådan. Sådan. Ja, helt herovre. Hej. Der ligger Axel. Ved du, hvor skraldespanden er? Hvor skraldespanden er? Det ved jeg så ikke. Skal jeg med? Ja, noemt alleen een bloem in Axel. Het potje moet in de andere. Mads foreslår også, at vi skulle have bananer med. Og så skulle vi spise dem med 2 mundfulde. Mads han synes, vi skulle have haft bananer med, og skulle spise dem i 2 mundfulde. Ligesom Slet altid gjorde. Det er det, satte vi går aften. Hej. Hej, hej. Wie is het daar? Hej. Hej. Kommer en krokodille. Hvad er det? Ja, først skal vi have boller. Det ligner jo også en valgfilm.